Hej sammen og velkommen til den her video. Jeg har min søster med igen, som er Mille Mødsenberg, eller Mille Mulle, eller Mille Lex Maja Johansen. Det går jeg på, hvad man vælger. Vi skal lege. Jeg har aldrig. Er du klar på den? Fordi det har vi slet ikke lavet på kanalen før, mener jeg ikke. Det har vi ikke. Nej. Okay, jeg har downloadet en app her, og jeg kan se, at første spørgsmål er allerede oppe, og du skal lige have din telefon klar, fordi så har vi sådan en slider. Vi har ikke spillet den her app før, så vi ved ikke, hvad vi bliver forberedt på. Jeg har aldrig slikket ind i øret. Det tror jeg faktisk, jeg har. Du skal så vise det med din app. Jeg er også i tvivl, men jeg tror, jeg har lavet den her. Jeg har lavet både villig. Ja. Jeg har ikke slikket nogen direkte i øret. Jeg har aldrig læst en kærestes sms, der ikke var til mig. Jeg har aldrig nævnt det her, men jeg har måske kommet til det en gang eller to, eller ja. Fuck, det er bare så dårlig stil, men altså. Sådan er det jo. Jeg har aldrig nøgenbadet med en af modsatte køn. Ret sikker på, jeg har. Det ved jeg ikke, hvad jeg har. Jeg har i hvert fald nøgenbadet i en pool i Frederikshavn, hvor jeg var til fest, og så hoppede vi ind til naboen, fordi de havde en pool. Jeg kan simpelthen ikke huske, om der var drenge med, men der var i hvert fald drenge med til festen. Jeg har aldrig spist noget, jeg tog op af skraldespanden. Har du ikke det? Nej. Jeg har aldrig danset frækt. Hell fucking yeah. Altså, jeg laver aldrig andet end at danse. Frækt? Men man gider da ikke lige en mongol, i hvert fald. Yeah. Oh yeah. Jeg har aldrig siddet to på en scooter. Grækenland, vloggen er lige et eller andet sted her. Fucking fed vlog, vi elsker den. Vi har faktisk begge to lige set den her for nylig. Jeg har aldrig løjet om mit helbred. Selvfølgelig har jeg det. Ja, hvem fanden gider i skolen? Jeg har aldrig kysset en fra klassen. Jeg har. Det var det ulækre til. Jeg har aldrig løjet over for mine forældre om, hvor jeg skulle hen. Det tror jeg sgu ikke, jeg har. Nej, det tror jeg heller ikke, jeg har. Fordi så længe vi siger det, så må vi alt. Jeg har aldrig lavet hærværk. Yeah. Det tror jeg altså også, jeg har. Jeg mindes, jeg har. Jeg simpelthen ikke huske det folkeskoletiden. Jeg har aldrig danset på et bord. Jo, hell yeah, fucking yeah. Yeah. Jeg har aldrig dyrket sex offentligt. Jo. Yeah. Altså, hvad er offentligt? Åh, du? Altså, er bare hjemme med nogen, eller hvad? Nej, altså sådan, det er sådan en børnehave eller sådan noget. Har du dyrket sex i en børnehave? Ja. Altså undskyld mig, har du dyrket sex i en børnehave? Ja. Altså udenfor, eller hvad? Ja, det var ret koldt. Jeg har aldrig løjet om mig selv for at score. Nej. Jeg ved ikke lige, hvad det skulle være. Jeg har aldrig tænkt på Anders Hemmingsen, mens jeg havde sex. Nej. Det har jeg godt. Ikke. Jeg har aldrig fået en bøde for at tisse offentligt. Kan man få det? Ja. Nej, det har jeg ikke. Men jeg har sagt, at man tit tissede offentligt. Ja. Jeg har aldrig været til udpumpning. Nej, men jeg har været med en veninde. Jeg har aldrig løbet nøgen. Hvornår? Har du ikke gjort det? Jeg kan simpelthen ikke huske det. Jeg tror kæft, vi lavede meget nøgenløb på ØU, men... Jo, jeg har også løbet nøgen, da jeg badede i de der fremmede menneskers pool i Frederikshavn, og så løb tilbage i den have, jeg faktisk var til fest i. Hvorfor har du løbet nøgen? Jeg var sammen med Emilie Mandel, eller du siger, hvad du er drik. Jeg har aldrig kysset en dreng i byen, og det her, det er altså ikke kærester. Never. Har du? Nå ja. Hvis du var til fest, er Gustav den eneste, du kyssede? Nej, så jeg kysser ham der på en folkeskole, som jeg fortryder inderligt. Jeg har aldrig drømt om at være stripper. Det var lige til dig, Mille. Jo, måske en enkelt gang. Jeg har aldrig været så sur, at jeg slog på noget. Jeg har engang været så sur, at jeg kastede min MacBook ind i væggen. Og I? Der boede faktisk hjemme med dig. Det var hårde tider. Nej, det var det hårde tider. Jo, det har jeg sikkert, men jeg har sgu da ikke været så voldsom. Jeg har aldrig hørt andre have sex. Altså, jeg siger det bare, men det er kraftedeme ofte, at naboen banker voldsomt ind i. Har jeg ikke fortalt dig det? Lige nu, der sidder vi i stuen, og der bor nogen til den side, og der bor nogen til den side. Og der, lige da jeg flyttede ind, der var der bare sex på begge sider. Så jeg sad her alene i min lejlighed og bare havde voldsomme bankelyder og stønnelyder fra begge sider. Hende der i min siden, og da hun har soveværelse ved siden af mit soveværelse. Og lige da jeg flyttede ind, der bollede hun altså med en, der sådan... Jeg kaldte ham finalemanden, fordi man kunne høre, man kunne høre hver gang han kom, så det var ikke hende, men det var ham, der bare sagde... Ja! Og prøv at overveje at bo her alene i lejligheden, så ligger du bare der, og så kan du bare høre ham finalemanden. Og jeg er så træt af, Gustav aldrig har hørt ham, for jeg har bare fortalt Gustav så meget om ham finalemanden. Men der var lige sex her forleden inde derinde. Det var vildt voldsomt. Det var så voldsomt, at vores roomie hun kom ind og sagde, er jeg den eneste, der kan høre det her? Og det var bare bum bum bum. Men ellers har det været bare stille i lang tid. Jeg har aldrig pruttet i offentligheden. For og så er man bare gået væk. Ja, jeg skamskidede sgu hele tiden. I stedet der arbejder jo i Tivoli, der havde den der kæmpe flyverdragt på, så stod jeg bare... Fordi der er ikke nogen, der kunne lukke den. Fordi brunnen kunne ligesom ikke slippe ud, fordi jeg var så barrikeret af tøj. Ah. Jeg har aldrig røget vandpip. Jeg har holdt kæft, man får bare så fucking ondt i halsen hver gang dagen efter. Jeg har aldrig bustet søskende i at have sex. Ah, det måske sket nogle gange. At jeg har bustet dig? Ja. Yeah. Du har sgu også bustet mig. Kan ikke være i mig selv. Nej, det kan jeg sgu heller ikke. Du er en lille baby, der begynder at knalde til højre og venstre. Nej, det går jeg altså ikke. Ikke til højre og venstre. Jeg har aldrig brugt falsk ID. Nej. Har du ikke kæft, man? De unge dage i Randers, hvor det var lovligt at gå på diskotek, der var meget sej. Jeg har aldrig haft telefonsex. Det er simpelthen for ægthed. Hvordan, hvad er det? Så siger man bare... Ja!
kom og tag mig. Ej, føj. Jeg har aldrig kastet op på mig selv eller andre. Det er sket det for tit. Fuck, jeg brækker mig så konstant, da jeg var yngre, da jeg festede. Jeg har allerede en smøg. Happened to love. tak for i aften, mine damer og herrer. Det var simpelthen en ærlig pinhed, eller meget pinlig ærlighed, hedder det, hvis, ja, det, hvis det jeg prøvede at sige. Det var simpelthen alt for den her video. Jeg håber, at I kan lide den. Giv den et like, hvis I kunne. Abonner, hvis I har lyst til det, så selvfølgelig fuld mulighed for at følge mig på sociale medier. Jeg hedder Cecilia Lex Meyer på Instagram, og du hedder Mille Meyer på Instagram. Jeg hedder Cecilia Lex Meyer på Snapchat, og Cecil på YouTube på Snapchat også. Ellers er der gerne tilbage at sige, jeg håber, at I kan lide videoen, ellers så ser vi bare på en anden side. Ej, ja.